much. That's very kind. Just get myself a cup of tea. Oh, that's kind of you. Thank you. Altså, den er jo spændende. Eller den er pænt, den er turistisk, og det er jo bare fascinerende. Well, that's very. Jeg har været igennem den. Det er rigtig håndværk, ikke? Altså, og det er jo ikke bare livsudvikling. Alle tingene. Først Los Angeles, og så ned til San Diego. Så er det tilbage. Vi må faktisk køre tilbage. Det ville være to chefer. Nej, det ville jo ikke have været klogt. Nej, det har ikke været meget. It's nice anyway. Det var faktisk ikke så slemt i dag. De andre gange, der er der mange. Men chefen der hed Finn Nielsen, han var dansker. Men det er sådan lidt en enklave, så der var 6 danskere og så 12 nordmænd. Og det er en af dem. Der er en halv time kørt over. Ja, det er jo ingenting. Det er jo ingenting. Nej, det er ja. Nu hvor jeg Helle, hun går altid 3 skridt tilbage, du skal fotografi. Ja, Så bliver det bedst. De var lige blevet færdige, de gik med grønne kranser. Aldrig har jeg set så mange unge med så fulde. Nej, aldrig i mit liv. Altså, det var så har de været fulde. Bente. Ej, sikke nogle tallerkener, hva'? Nej, den købte vi i Paris sidste sommer. Okay. Paris? Det er da også stedet. Oh yes. Ja, nu hvis jeg lige stiller jer hen, så skal jeg nok sende det rundt. Hvad vil du sende mig rundt? Hvad laver du? Kom og sidde her, det blæser lidt. Det er Danmarks bedste spisning. Snacksene er herhenne. Kommer ikke derhen, tror jeg. Mette selv og hun kommer også. Men så vi op på der går det i 2 minutter. Der var ikke varme. Der var så mange mennesker, der sad i baren og ventede på mig. Så blev der råbt. Det er det, jeg ikke rigtig fik. Jeg går meget op i prinsesser. Biver, det er en undskyldning for at gå ned og spise og ringe på og sige, giv nu en lille en, jeg har lige noget, jeg skal informere dig om. Altid til højre. Altid. Lidt længere tilbage. Du højre, der laver det. Det er rigtigt. Dem, der gør det. Er det video, du laver nu? Det har ikke noget med tilbagekreds at gøre. Hvor var det? Det er sådan en løve, der angriber. En stenhøve. Det har ikke noget med manerer. Det er dårligt manerer at love, at det har det været. Egne ben. Ja, det er altså også hårdt, ikke? Der er kun 2 solsinger, altså du klarer det fint. Altså, Hvilken side siger den, var kvindens side om Vil du have lys, Jørgen? Hvad var? Vil du have lys? Nej, det er ikke noget ved. Du har Timbuktu. Jeg har et lys i mig selv heroppe, så det er rigtigt. Det er du. Men jeg stiller mig foran dig. For i forlængelse af, hvad Mette sagde, så